direkte til Holland, for der er Anders Dreyer med, der er FC Midtjylland ikke på træningslejr. On your toes! On your toes, Green! Good, Juninho! Especially defensively, especially in our pressure, if he has the ball, go, everybody goes, and then we push it up and we push it up to the middle every time if possible. Go deeper, go deep, deep, deep. We need to go behind him. Alena, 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 you see, he's coming. Shoot! Det
Du kan bare være på løbet, Martin. Du gør i VIP. 20 minutter, 4 gange, 20 minutter på programmet. Det er du sindssygt, jeg er færdig, bror. Jeg prøver at forstå os på ansigt. Fatter ikke en skid af det. Tim Rabel? Moi, je connais, j'ai joué avec les deux, un Nigérien. Merci, mon gars. Il est bon ballon en l'air. Mais toi, de toute façon, tu apprécies ballon. Smash Pass, mon gars. De toute façon, tu aimes la soirée. Non, c'est comme ça, non? Eric, you already done it?
Go past four back. How many rounds? Nice. Everybody goes three times. Come on. Go! Yes, come on, come on, come on! Get some tempo in it! Pass! Yes! Yes! Kom nu, Heisel! Put your head up! Difficult, eh? Guys! Pablo, you having the ball? Then we are doing a little bit, and when you take the ball up, then we can go. Hvordan var det at være tilbage på træningsbanen med drengene? Jo, det var super dejligt i fantastiske omgivelser. Og at spille sammen med drengene igen på træningsbanen, det var fantastisk. Som I nok kan se, så tror jeg, de har savnet mig rigtig meget. Har folk taget godt imod? Ja, det synes jeg, de har. Det er jo ikke så lang tid siden, at vi trænede sammen sidst. Men jo, de har taget godt imod mig. Og jeg hører, du er inde på værelse med Mads Dør. Hvordan er det? Ja, det er jo sådan, det er, kan man sige. Jeg havde ikke andre valg, men det er okay. Altså, nu står han og kaster nogle bolde efter mig, men det er okay. Jeg overlever. Nu er det heldigvis ikke så langt, vi skal være afsted. Fra Superliga-klubben FC Midtjylland har i dag sådan officielt købt Anders Dreyer fri af hans russiske klub Rubin Kazan. Den danske landsholdsspiller ønskede ikke at vende tilbage til Rusland, efter at landet har indtaget Ukraine, og nu er FC Midtjylland så blevet enige om en overgangssum med Rubin Kazan. Anders Dreyer, som spillede i FC Midtjylland i en del af foråret, har fået en 4-årig kontrakt. Og vi skal direkte til Holland, for der er Anders Dreyer med, der er FC Midtjylland inde på træningslejr. Anders, hvorfor blev det FC Midtjylland, du valgte? Jamen, det blev det efter... Jamen, en masse snakke med agenter og familie, og så Midtjylland, de var på banen ret hurtigt efter pokalfinalen. Og så, ja, så gav det lidt sig selv, synes jeg, at spille med om trofæer og europæisk gruppespil forhåbentlig. Det her, det er jo en decideret transfer, altså ikke nogen lejeaftale. Hvad betyder det for dig? Jamen, det synes jeg er dejligt, at komme permanent væk. Det er klart, at da FIFA de fik det meldt ud, at det var en suspendering, så begyndte man allerede lidt at se hen mod, at det skulle være en permanent aftale, og det var den russiske klub, Rubin Kazan, også villig til, så det er dejligt, det lykkes. Jeg har hørt Bo Henriksen omtale dig som en ønskespiller, han meget, meget gerne vil have på fast aftale. Betyder det her, at drømmen om udlandet er skrinlagt for dit vedkommende? Nej, det gør det ikke. Jeg tror stadig på, at jeg en eller anden dag nok skal komme til udlandet. Det kørte også egentlig ret godt i Rusland, indtil der skete noget i Ukraine. Men det er klart, nu er jeg i Midtjylland igen og skal lidt starte på en frisk, og så håber jeg, at udlandet det kommer en gang igen. Anders Dreyer, tak fordi du var med her til aften, og fortsat god træningslejr. Tak.